Hej, jeg hedder Lukas, og i dag har jeg 20 spørgsmål til Joachim. Hej. Jeg hedder Mathilde, og jeg er blevet gammel. Hvad hedder det sted, hvor du kan komme ind og kigge på vanddyr, og som ligger på Amager? Den blå kanal. Ja. Korrekt. Spinat er... korrekt. Ja! Forkert. Det er stækflasken af persillesauce. Nej. Det hedder noget ved museum. Men det hedder zoologisk museum. Nå! Falsk. Schweiz flag er rødt og hvidt. Goddammit.